Hej, mit navn er Andreas Lassen Nielsen, og jeg er enormt beæret over at være modtager af Operaen i Midtens publikumspris anno 24-25. Det er sjældent, vi som klassiske guitarister får lov til at komme ud og arbejde sammen med flere andre musikere i større sammenhæng, og Operaen i Midten har grebet mig og mine idéer på en utrolig god måde, og det er altid en fornøjelse at arbejde sammen med dem. De har givet mig mulighed for at komme ud til et publikum, jeg ellers ikke ville have nået, og at publikum så også tager så godt imod det, jeg kommer med. Det rører mig virkelig dybt. Så tusind tak, og jeg glæder mig til at se, hvad Operaen i Midten finder på i fremtiden med det nye lederskab, og må ikke vi får mulighed for at arbejde sammen på ny. Hej.